Så får vi lidt mere med på egen film. Husk at like alle mine film ude på YouTube. Jeg vil blive meget glad, hvis I liker alle mine film ude på YouTube, når I får tid til det. Og det er bare, så I ved det, så nu ved I det. Ja. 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 Sådan der. Ja. Fordi det er mere og mere par end filmen. Sådan der. Kan vi lige sådan der.